Det er sen aften i Adolfs beværtning. Den ligger i en kælder. En enlig gæst sidder og sover ved et bord. Ved skænken står Anna, Adolfs trofaste veninde. Op ad billardet står opvarteren, herr Johansen, kaldet den lille splint, gabende. Adolf er i godt humør. Han går småfløjten omkring og retter hister her på et billede, der hænger skævt. Et stort fotografi forestiller Anna som kanondronningen Rosa Rosita, i klædt trikot og tigerskin med sikkerhedsnål. Adolf står pludselig stille og siger: Anna, Sylfie, kan du svæve hen til far i glideflugt? Skal du op og vippe på fars øreflipper, lille stue og ål? Tag spejepølsen ned af gramofonen. Jeg vil have orden her i tabernaklet. Anna, fars lille høstak, kan du tørre af tavlen med silkebløde kvindehånd? Koteletterne kan du godt lade stå. Det har vi også i morgen. Er der en blegerød manchetskjort til far til i morgen? Nå, så kan du godt svæve op. Far kommer straks, muskelstærk og spændstig. Der er én ting, jeg vil have respekteret. Jeg vil ikke have den kat rendende på trapperne. Sig så pænt godnat til splinten stump. Her rundt med dig. Løvetæmmeren er hjemme her. Nå, der har vi nok en lille forglemmelse. Og undskyld, mine herrer, at jeg vækker dem. Men de skal hjem og sove. Lille mor sidder og venter med støvekosten. Og Johansen, kan du lægge den frakke op på fortovet? Natten stempede tog, havsej på gasværksvej. Johansen, tag socialen ned og billardet. Tror du, det er en kiosk her? Nu skulle jeg bare være en snes år yngre, så skulle jeg senere dig lidt i et parti billard. Men nu er det vel bedst ved haver med øget splint. Har du stillet en bajer op til massen? Skulle man nu gå over i Figaro og høre lidt musik, eller skulle man gå op og gå videre i Paris' mysterier? Hvor var jeg nu, jeg kom til? Gerningsmændene rejste sig og udbrød. Ned med forræderen. Hvor er Markus? Næh, går jeg over i Figaro, så er det straks en snes bajer, og så kommer man bare til at støde til en herre, og så er der bølgeblik i landskabet. Næh, jeg er en ældre mand. Den tid er forbi, da man kunne more sig med den slags ting. Man får årlig strømperne med tidens splint. Nej, jeg holder mig til Markus. Nu tager jeg en havaneser med op, og så, Johansen, kan der spænde skierne på og løbe op og lukke. Godnat, splint. Væf stål på.